Jeg valgte KU ikke mindst, fordi jeg gerne ville til København. Fordi jeg ikke ville gå på kompromis med kvaliteten af min uddannelse. Og så fandt jeg ud af, at jeg ville gerne noget mere end bare arbejde ufaglært. Jeg ville gerne blive klogere og udvikle mig. Og jeg har valgt at læse her på KU, fordi det virker som et super nice arbejdsmiljø. Det er meget socialt, og at folk kommer alle mulige forskellige steder fra. Fordi at jeg rigtig godt kan lide det format, som KU tilbyder sin uddannelse i. Men også fordi jeg har hørt fra andre, der læste herude, inden jeg selv gjorde, at det er et virkelig fedt studiemiljø. Når man undersøger, hvilke professorer og hvilke undervisere, der er herude, så er det noget, jeg bliver fanget af. At man mødes lidt. Fra alle mulige steder i verden og alle mulige steder i landet. Det har været meget inspirerende, synes jeg.